Vi står her på Salling, som ligger ved hvor vi er ved Vesterhjert. Det ligger mellem Skive og Mors og på den vestlige side af Salling. Vi har et projekt, der hedder Græs for Vand, hvor vi vil beskytte vores grundvand, vi vil beskytte vores overfladevand ved at bruge græs som et nyt markvirkemiddel. Målet er at tilbyde landmændene et nyt kvælstofvirkemiddel, som kan bruges specielt i de sårbare områder. Her kan de så opretholde deres produktion og udvikle den med en lokal grøn proteinproduktion, som har en mindre miljøpåvirkning og en mindre klimapåvirkning. Landbruget de har en stor opgave til at deltage i den grønne omstilling. Landmanden har muligheden for at bruge forskellige virkemidler til at beskytte vores grundvand, men også til at bruge det som klimavirkemiddel. Der er muligheder det her strategisk placering af græsproduktion. Det er bare vejen frem i de her sårbare områder.